Forår. Alexander Bergmans Anarkismens ABC udkom første gang på engelsk i 1929, men det var først i 1970'erne, at den blev oversat til dansk og udgivet, dog i et meget begrænset oplæg. Vi har derfor valgt at genudgive den igen for at vise, at der findes et alternativ til kapitalisme og autoritær socialisme. Selvom det nu er 91 år siden den første gang udkom på tryk, er det stadig en af de bedste introduktioner til anarkismen, dette skyldes især, at den er skrevet på et sprog, der ikke kræver, at man er til tung faglitteratur. Her får man de anarkistiske idéer serveret på en ligefrem måde. Vi mener stadig, at det er på sin plads at tale om, hvordan vi kan forbedre livet for arbejderne, for dig og for mig. For selvom vi hele tiden får at vide, at der ikke længere findes klasser, kan man dagligt se, at der er en enorm forskel mellem den lille elite af mennesker, der ejer vores arbejdspladser, og så dem, som arbejder på dem. Selvom det er os, der altid skal trække det tunge læs, er det aldrig os, der nyder frugten af det hårde arbejde, vi udfører. Vi får kun resterne, mens kapitalisterne beholder det meste. Vi bruger dagligt 8 timer af vores tid på arbejde. Vi arbejder de bedste år af vores liv væk. Og først når vi bliver gamle, kan vi håbe på en tilværelse, hvor vi kan nyde livet uden at skulle være i konstante økonomiske problemer. Og selv dette er en tilsnæelse, for også pensionister må kæmpe en i kamp for at kunne leve et anstændigt liv. Forringelser af ældreplejen forekommer hele tiden, uanset hvilket parti, der styrer landet. De 40 timer, vi bruger på at arbejde, er tid, som vi ikke bruger på at udvikle os som mennesker. Det er over halvdelen af vores vågne tid, vi bruger på arbejde, mens vi måske har 6 timer, som vi kan bruge på vores familie og venner, hvis vi der magter det efter en hård dags arbejde. Det er Alexander Bergmann selv, der kommer med den klareste grund til, hvorfor der er behov for en anarkismens ABC. Og hvad mere er, anarkistiske bøger er, med få undtagelser, ikke tilgængelige for den gennemsnitlige læser. Det er den samme fejl, der begås af værker, der omhandler sociale spørgsmål. At de er skrevet på et sprog, der forudsætter, at læseren allerede er velkendt i emnet, hvilket generelt ikke er tilfældet overhovedet. Som et resultat er der meget få bøger, der tager hånd om de sociale problemer på en tilstrækkelig enkel og forståelig måde. Af de ovenfor anførte grunde mener jeg, at en gentagelse af den anarkistiske holdning i høj grad er nødvendig på dette tidspunkt. En gentagelse i det tydeligste og klareste udtryk, der kan forstå sig alle. Det er anarkismens ABC. Først oversat af A.T. Tryk 1973. Redigeret og genudgivet af Hydra-bøger december 2010.